Altså undervisningen i naturteknologi er meget undersøgende og eksperimenterende. Der er mange forsøg, som skal laves, og den er meget praksisnær. Det vil sige, de ting, vi laver i naturteknologi, det er nogen, man kan tage direkte og bruge ude i folkeskolen. Vi har været meget sådan ude i selve naturen og arbejdet i naturen og arbejdet i lokalmiljøet. Og der har også været på sådan flere ture til blandt andet museer, som ligesom alt sammen skal hjælpe med at belyse de faglige temaer, som vi arbejder indenfor. Hvis vi for eksempel er ude ved en å, så fisker vi efter dyr og insekter i åen. Vi prøver at se, hvilke insekter der er, fordi det kan sige noget om, hvor sundt et miljø, at den her å, den egentlig er i. Generelt for de her tre fag, som er i profilen, er, at de arbejder meget inden for de sådan samme faglige temaer. For eksempel i naturteknik, så arbejder vi med kroppens anatomi, og det at vi ligesom lærer kroppen at kende, det er jo også noget, vi kan drage nytte af i idræt, hvor det er, man bruger sin krop. Der skal du også lære, hvad kroppens funktioner er, du skal lave bevægelsesanalyser osv. Altså et overordnet emne i de tre fag kunne for eksempel være vandet. I idræt har du vandaktiviteter, hvor du kan sejle i kano eller kajak. Og i naturteknik, så kan du i den å eller sø, du sejler i, bestemme kvaliteten ved at indsamle nogle dyr og nogle planter, der lever i og omkring den her å eller sø. Og matematikken, den kan bruges til at lave nogle statistiske beregninger omkring det, du har fundet ud af fra naturteknik, eller hvor hurtigt du har sejlet i kanoen. Jeg har faktisk den profil, hvor jeg har matematik, naturteknologi og idræt i indskolingen. Og det valgte jeg egentlig i sin tid, fordi at jeg godt kunne lide at have det naturvidenskabelige sammen med alt bevægelsen og det logiske i matematikken som en sammenflætning.